Velkommen til Spørg om Tro. Vi har et spørgsmål i dag, som er meget alvorligt. Og det er et spørgsmål om, hvorvidt Gud har forudbestemt nogle mennesker til fortabelsen. Og når det er så alvorligt, så er det jo, fordi det handler om en virkelighed, at tage udgangspunkt i den virkelighed, at der er en fortabelse. En evig straflidelse. Og i bibelsk lys, så må vi regne med, at langt de fleste mennesker ender der. Vid er den port og bred den vej, som fører til fortabelsen i Jesus, og der er få, som finder den. Mens den port og den vej, som fører til livet, trang og smal, og der er få, som finder den. Det bliver ikke mindre alvorligt af, at Bibelen fortæller os, at vi alle sammen begynder på fortabelsens vej. Det er der, vi begynder vores liv. Vi fødes ind på fortabelsens vej i mørkets rige under djævelens herredømme. Og det er ikke noget, Gud har valgt. Det er ikke noget, Gud har bestemt for os. Det er noget, som vi selv har bestemt i kraft af vores stamfar, Adam, som en gang på hele slægtens vegne valgte at kaste sig i armene på sin dødsfjende. Forlod Gud, gav sig ind under djævelens herredømme. Og i konsekvens heraf, så fødes vi alle ind under djævelens herredømme i mørkets rige og på vej mod Guds evige dom og fortabelse. Og skulle vi tage udgangspunkt i, hvad der er, vil det være menneskeligt set, naturligt og retfærdigt, så vil det jo egentlig være, at Gud bare lod os være der og lod os gå vejen til ende. For det ville i sandhed være det retfærdige i kraft af det valg, vi har truffet. Men Gud har villet det anderledes. Han har, af grunde vi ikke forstår, elsket os så højt, at han gav sin enbårne søn. For den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er Guds vilje. Det er Guds ønske for os. Gud vil ikke, at et eneste menneske skal gå fortabt. Paulus siger det meget klart i 1. Timotheus 2:4. Gud vil, at alle mennesker skal frelses. Og Peter understreger det samme i sit andet brev, kapitel 3, vers 9. At Gud vil, at ingen skal fortabes, men at alle skal nå til omvendelse. Gud har ikke bestemt os, siger Paulus i 1. Thessalonikerbrev, kapitel 5. Gud har ikke bestemt os til at ramme sig hans vrede, men til at få frelsen i eje ved Jesus Kristus. Sådan er Guds vilje. Sådan er Guds ønske for os. Og det, den vilje fører Gud så igennem ved at komme til os med evangeliet. I Efeserbrevet kapitel 1, vers 13, så sammenfatter Paulus i et enkelt vers, hvordan det går til, at menneske bliver frelst. Hver kristen har sin historie om, hvordan jeg blev kristen. Jeg har min historie. Og du, som sidder og ser dette, og så sandt du tror på Jesus, så har du din historie. Men jeg kan godt fortælle dig, hvad der er fælles for os. Og det er, at vi kan genfinde os i Efeserne 1:13, hvor Paulus siger, at Gud kom til os med evangeliets ord, og gennem evangeliets ord, så gav han os troen til frelse. Sådan gik det til, da jeg blev frelst, og da du blev frelst. Gud lod os høre evangeliets ord, og gennem det, så gav han os troen. For sådan er det jo. Det er jo ikke noget, jeg kan vælge. Jeg kan ikke vælge at have tillid til et menneske. Men det menneske, som jeg møder, kan skabe tillid i mig. Og sådan er det også med Jesus. Jeg kan ikke beslutte mig til at se ham som min frelser, og glæde mig over ham som min frelser, og tro på ham som min frelser. Men Gud kan vise mig ham som min frelser, og så får jeg troen, fordi Gud viser mig Jesus som min frelser. Sådan går det til. Det er Guds valg, det er Guds vilje, det er Guds gerning. Når vi tænker på frelsen, så tænker vi ofte, at det er sådan, at Gud gør det meste, og så gør vi det sidste. Gud, han har fuldbragt frelse i Jesus, så kommer han og tilbyder den til os, og så vælger vi at tro på den. Og det er så det, vi gør. Men det er faktisk ikke sådan, Bibelen fremstiller det. Gud gør det hele 100%. Ikke 80, 90, 99. Han gør 100%. Han fuldbringer frelsen, han kommer til os med den. Og han giver os troen på den. Hvem får troen? Det
Det gør dem, som Gud vil frelse, og som han kommer til at give frelsen. Det er hans bestemmelse. Det er ikke os, der har valgt Gud. Det er Gud, der har valgt os. Jesus siger det i Johannes 15. Ikke I har udvalgt mig, men jeg har udvalgt jer. Hvorfor har jeg fået troen? Det har jeg fået, fordi Gud har valgt at komme til mig med evangeliet og give mig troen på Jesu frelse. Det beror altså på Guds valg, hans bestemmelse, hans forudbestemmelse. I Efeserbrevet kapitel 1, så lyder det sådan her, om alle dem, som tror på Jesus. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. I sin gode vilje forudbestemte Gud os til barnekår ved Jesus Kristus. Så Bibelen taler om udvalgelse, om forudbestemmelse, at Gud har udvalgt dig, som kommer til tro, at han kommer til dig og giver dig frelsen. I Apostlenes Gerninger 13 hører vi noget meget bemærkelsesværdigt. Paulus og Barnabas kommer til Antiochia i Pisidien, og så prædiker de for hedningerne evangeliet, og så hører vi om hedningerne. Da de hørte det, blev de glade, og de priste Herrens ord, og så står der, og alle, som var bestemt til evigt liv, kom til tro. Det var ikke alle, som traf den rette og gode beslutning på deres egen del. Det var alle, som var bestemt til evigt liv, der kom til tro. Fordi Gud havde bestemt dem til evigt liv, og så gav han dem troen. Okay, siger vi så. Hvis Gud er den, som giver os troen, og det beror på hans bestemmelse, så må han jo helt naturligt og logisk nok omvendt have bestemt nogen til ikke at få troen, og dermed til at gå fortabt. Sådan siger vores logik, sådan siger min logik. Og din. Men sådan taler Bibelen ikke, og det er fantastisk godt. Og det er det, som skal være mit hovedsvar her. Bibelen fremstiller det her på en anden måde. Bibelen lærer os, at Gud gør alt til vores frelse. 100%. Og vi har som kristne kun Gud at takke for vores frelse. Men Bibelen lærer jo også det, som jeg understregede til at begynde med. Gud vil virkelig alles frelse. Han vil, at ingen skal gå fortabt, men at alle skal nå til omvendelse. Og derfor, når nogle mennesker afviser evangeliet og ikke tager imod det, så er det ikke sådan, at det er jo så et udslag af Guds valg og bestemmelse. Sådan skulle det være for dem. Og det er Gud vel sådan set enten ligeglad med eller tilfreds med. Nej. Gud vil, at de skal frelses. Og når de afviser evangeliet, så er der en ting i Guds hjerte, og det er sorg, og det er gråd over, at de ikke vil lade sig frelse. Når Jesus ser ud over Jerusalem, som afviser ham, så hører vi i Lukas 19:41, at han græder. Og det er et fantastisk stærkt billede af, hvad der er i Guds hjerte over for de mennesker, som afviser evangeliet. Der er gråd og sorg i Guds hjerte over dem. Han vil, at de skal frelses, men de siger nej. Jesus han siger om Jerusalem, som afviser ham. Han bruger et billede, og så siger han, hvor ofte har jeg ikke villet samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne. Men I ville ikke. Jeg vil, men I vil ikke. Og så græder han. Gud vil deres frelse, men de vil ikke. Hvorfor er der nogen, som afviser evangeliet? Fordi de ikke vil tage imod det. Sådan fremstiller Bibelen det, og det er ikke Guds vilje. For han vil, at alle skal frelses. Her står vi over for et paradoks. Når nogen kommer til tro, så er det, fordi Gud har udvalgt dem til at tro. Men når nogen ikke kommer til tro, så er det ikke, fordi Gud har udvalgt dem til det. Så er det, fordi de ikke vil tro. Og der er sorg og gråd i Guds hjerte over det. For han vil deres frelse. Min logik forstår det ikke. Men jeg er utrolig taknemmelig for, at det er sådan, Bibelen fremstiller det for os. For det hjælper mig til at fastholde to ting. For det første, at Gud virkelig vil alle og et hvert menneskes frelse. Og det må du tage til dig for din egen del og for alle dem, som du kender. For alle mennesker. Han vil. Gud vil alles frelse. Og for det andet, når jeg er kommet til tro, så skyldes det ene og alene Gud, og han skal have hele æren for det.
Og jeg håber, det er det, du tager med dig nu fra denne udgave af Spørg om Tro. Tag det med dig. Gud vil alles frelse. Og når et menneske kommer til tro, så er det Guds gerning og hans ære alene. Tak og lov, og ære være Gud for det.